Jeg er Maria Gullager, du lytter til yoga-podcasten, og jeg har en særlig besked til dig i dag, og det er, at der kommer en ændring i min podcast, og jeg kan næsten ikke vente med at fortælle dig om det, men jeg er nødt til at vente lidt. Du skal jo lige vide, at der kommer til at ske en forandring, men det bliver for det bedre. Det lover jeg dig. Jeg lover dig også, at hverken verden eller konceptet bliver helt skiftet ud. Nu skal du allerførst nyde en episode, hvor det handler om numerologiske prognoser. Velkommen indenfor. Henriette Elfergaard, du er astrolog, numerolog, psykoterapeut og zoneterapeut og alt muligt andet, og så afholder du også en uddannelse for alternative behandlere, nogen der har en uddannelse i forvejen, som hedder Livsessens. Velkommen til Yoga Podcasten. Tusind tak, Maria. Er det dejligt, du vil se mig. Jamen, så dejligt. Du har jo simpelthen så meget erfaring inden for den alternative verden. Mm. Så det har også været svært lige at vælge emne, men det, som jeg kender dig fra, og som du er blevet kendt på de sociale medier, det er de her numerologiske prognoser, hvor du livestreamer, og så kan man spørge og skrive ind til dig. Det er fuldstændig rigtigt. Det er meget, meget fint. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvordan du ved, hvad dagen vil bringe. Ja. For dem, du har lavet det så hver dag. Er det hver dag, du gør det? Det er hver eneste dag. Wow. Hver dag, hver morgen klokken 9. Er jeg klar til at fortælle om dagens energi. Ja. Ja. Hvordan i alverden ved du, hvad det er for nogle energier, vi bliver mødt af? Det er et godt spørgsmål. Det handler jo om, hvad kan man sige, en forståelse af, hvad hver enkelt talenergi bærer med sig, og hvad der så sker, når de forskellige energier, de leger sammen. Så det er både en tolkning af den enkelte dagsenergi, og samtidig så er det en forståelse af, hvad sker der, når Bo og Palle, de leger sammen. For så er det ikke kun Bo, og det er ikke kun Palle, men det er Bo og Palle. Og hvad sker der så i denne her, i det her samspil? Så det er en forståelse og en viden af de enkelte vibrationer, men også hvad der sker, når de leger sammen. Hvad med Bo og Palle? Skal jeg lige forstå? Det kan for eksempel være en dag som i dag, hvor vi har den 30. Det er en 3. dag. Så er det i den 7. måned, og det er i 2017. Så det er de forskellige energier her. Hvad sker der, når de hopper ned i den samme gryde og begynder at lege sammen? For så er det ikke kun den ene energi, der er i spil. Det er det er den samlede mængde af energi, der er til stede, og den viser sig på en særlig måde. Så det er sådan, jeg arbejder med det. Vi udkommer den 13. august. Ja, spændende. 2017. Ja, det er godt. Er det godt? Ja, det er en god dag. Det er godt. Ja. Men så der er dage, der er dårlige? Der er ikke dage, der er dårlige. Der er dage, som har en måske lidt tungere læring med sig. Ja. Men alle dage har læring, og det er ikke sådan, at man kan sige, at der er nogle dage, der er dårlige. Men der er dage, som måske trigger nogle flere ting hos os end andre. Men hvis vi kommer godt igennem dem, så har vi jo en helt fantastisk læring med os. Så det er derfor, for min næste spørgsmål vil være, hvorfor det er vigtigt at vide sådan en prognose, men det siger du, det for, at man lige bliver forberedt på, hvad det er, man skal lære. Ja, altså når jeg laver de her dagsprognoser, så laver jeg jo også, eller fortæller samtidig også, hvad mit gode råd til det her, hvad skal du være opmærksom på? Fordi alle energier har en let side og en lidt tung side. Alle energier har en fremadrettet energi, men også en energi, som viser sig fra sin mere tunge side eller lærende side på bagsiden. Jeg kalder det altid for på bagsiden. Det er lidt som en mønt, der har en forside og en bagside, og sådan er det også med energier. Så hvad er det, der sker? Så det er det, jeg har lyst til at bidrage med fra mit perspektiv. Hvordan kan du bruge energierne konstruktivt, i stedet for at gå i offermode, eller kedærdighedmode, eller tungmode, eller vredesmode, eller hvad det nu er. Ikke? Fordi det er jo det, ligesom, hvis man læser sit stjernetegn, så er der også altid noget, man er rigtig dårlig til. Ja, lige præcis. Så kan man ligesom blive mere deprimeret af at læse det. Det er lige præcis det. Og mit udgangspunkt er jo rigtig meget at trække det positive ud af hvad som helst. Trække læringen ud af det, og trække det ud, som gør, at vi vokser. Så derfor så har jeg ofte en meget positiv indgangsvinkel til de forskellige energier, og en indgangsvinkel, der handler om, hvad kan du lære af det her?
frem for at passe på med ditten. Det siger jeg også nogle gange, men det er mere i forhold til, at du kan lære at håndtere din energi på den her måde. Ikke? Mm. Altså, første gang jeg hørte om, at der var noget fælles på den måde, ikke? Det, jeg kan ikke huske årstallet, men langt tilbage, og jeg er ret sikker på, at det var Ninka, der var den første, fordi hun var sådan en af den første, jeg begyndte at følge inden for. Mm. Var en lille smule alternativt, ikke? Det var bare, at det, jeg skulle spise grovpasta, var alternativt for mig på det tidspunkt. Så. Ja. Så, men så lige pludselig så jeg også sådan en video, eller læste en blog, jeg kan ikke huske, hvad det var, men hvor hun sagde, at alle omkring os, vi bliver alle sammen influeret af den her energi, og det betyder, jeg tror måske, det var splittelse, jeg tror, det var omkring, altså hvor de gik fra hinanden og sådan noget, ellers var det lidt før, jeg kan ikke helt huske det, men det rørte mig meget, og det er derfor, jeg har et minde om det, at der er noget fælles, som sker for os alle sammen, og at man sådan kan altså spå det. Ja. Ja, spå, det er jo også sådan et, hvad kan man sige, et lidt freaky ord, fordi det betyder, at jeg ved noget om dig, som du ikke selv ved. Jeg kigger ind i fremtiden, og jeg vil i virkeligheden meget hellere bruge det ord, der handler om at kunne forstå energierne, fordi det er de her energier. Man kan sige, at universelt set, så har dagsenergierne og månedsenergierne og årsenergierne, de har jo den her indflydelse på os alle sammen. De er ikke personlige, de er meget universelle. Men i det øjeblik, et menneske bliver født ind på denne her særlige dag, så vil det her menneske jo bringe energien med sig. Og så vil det ligge som et aftryk i, hvad kan man sige, i systemet, i sjælen, i den fysiske inkarnation, så det bliver en læringsproces for denne her person. Og ikke bare en dagslæring, som det er for alle os andre, men vi bringer det med. Så derfor kigger vi på essensen, eller på dagsenergien, den dag vi blev født, og tolker ud fra det som værende den lektion eller den læring, vi har med i det her liv. Og så kan man også sige, at lige omkring den her tid, så vil det her ske for mange. Altså har du prøvet det, hvor du har set sådan rundt, okay, alle mine venner oplever det her, og det er fordi, det er den her. Ja. Hvad er det, det er? Hvordan ser man en energi? Ja, hvordan ser man energi? Først og fremmest så handler det jo om at oversætte. Det er ligesom et sprog, at du er nødt til at forstå. Så hvis du skal lære at forstå numerologien, så skal du lære at forstå, hvad er det, hver enkelt bogstav, og hvad er det, hver enkelt tal repræsenterer for en værdi, for en, hvad kan man sige, for en personlighed, kan man næsten sige, der ligger i hver enkelt energi. Og i det øjeblik, du forstår det, så kan du også læse energien. Det er lidt ligesom astrologi, hvor du... mange flere mennesker har en bred forståelse. Hvad betyder det at være tvilling? Eller når man er vægt, så er man sådan og sådan og sådan, ikke? Kan man ligesom læse i nogle blandinger? Lige præcis. Vi har forstået det, fordi det har vi hørt i mange, mange år. Og numerologien rummer på samme måde en læring omkring energiforståelse. Det foregår bare på et igennem en anden dør, kan man sige. Nemlig igennem tal frem for hvad kan man sige, stjernetegn. Okay, men det har begge to med tal at gøre, ikke? Jo, det kan man sige. Det har i hvert fald begge to med energetiske påvirkninger at gøre. Ja. Mm. Men så har du også prøvet i dit private liv, hvor du først og fremmest har set det ske i menneskers liv. Og så bagefter ligesom kunne sige, jamen, det er også fordi, at stjernerne står sådan her. Ja, det har jeg. Ja. Det bruger jeg jo meget energi på, og nørde over og reflektere over, at når dagen er slut, og jeg har haft, streamet måske om dagen, tidligt om dagen, og har fortalt noget omkring energien, og så lige at samle op på det om aftenen, men hvordan hang det så sammen? Hvordan kom det så udtryk? Kom det til udtryk, det jeg fik sagt? Ramte jeg plet, eller var der noget, jeg ikke helt havde set eller forstået? Så det her med at kigge på, hvad pokker er det egentlig, der udfolder sig så? Har du så ret? Det har jeg i rigtig mange tilfælde, og så er der andre gange, hvor jeg tænker, det var godt nok spøjst. Det kom ud på en måde, som jeg slet ikke havde forestillet mig. Det er det der med forsiden og bagsiden af energien. Ja, men måske det, du sagde, også ramte nogle andre, og bare ikke i dit liv. Lige præcis. Det kan sagtens være. Og det, du siger, at vi skal bruge det til, det er at huske, for eksempel, hvis du har sagt, i dag der skal man passe lidt ekstra på sig selv. Kunne det være sådan noget? Og så ligesom huske det, når man møder nogle andre. Ja, det kunne det sagtens være. Men kan man så ikke komme til at lukke en skæbnedør, hvis nu det havde været bedre, at man bare havde givet helt los og givet slip? Der er også det der, så den skæbnesvanger i det. Mm.
Og når du taler om skæbne, så ved jeg jo med det samme, at i hvert fald mit værdigrundlag og min måde at anskue verden på, at der sker det, der er meningen, der skal ske. Ja. Så hvis du lytter til mig om morgenen og tænker, hå, det her vil jeg være opmærksom på, at du gør det, så er det fordi, det er det, der er meningen. Ja. Ikke? Hvis ikke du havde lyttet til mig, så var det fordi, det var meningen, at du skulle agere på en helt anden måde. Så jeg har det på den måde, at det, der sker, det er meningen, der skal ske, og vi møder det, vi skal møde, for at vi får de oplevelser, vi har brug for at få. Ja. Ja. Okay, men jeg kunne godt tænke mig lige at få et argument ud af dig for, hvorfor sådan helt, hvorfor skal vi, hvorfor er det godt at gå til en som dig og få sin prognose, fordi nu har jeg en veninde, som i noget tid har gået og sagt, ej, jeg vil virkelig gerne have en eller anden alternativ behandler, og meget gerne at kunne spørge lidt om fremtiden også, fordi jeg ved ikke, hvor jeg skal bo, og jeg ved ikke, hvad jeg skal arbejde med, og jeg har henvist hende til alle mulige, og sagt, ej, prøv hende der, prøv det der, og så har hun selvfølgelig fundet noget, som jeg ikke kan anbefale til hende, sådan er det altid, så er det noget helt andet, og så fik hun en aftale med ham her. Men så da hun, og det var for sådan en der var lige en uges tid til, så da hun gik hjem, så trak hun et tarotkort, for hun havde selv sådan et sæt. Og så følte hun faktisk, at hun havde totalt klarhed. Faktisk inden hun vendte kortet om, det er det sjove, fordi hun sådan tænkte, okay, hvor skal jeg bo? Og så var det som om, hun vidste det inden kortet viste det, ikke? Ja, præcis. Så det jo, og der havde det sådan et ambivalent med, da hun fortalte mig det, fordi på en måde, så er det jo sådan, at svarene er i os selv, og på den anden side, så har jeg jo stor fortæller for, at vi netop opsøger sådan en som dig, som kan hjælpe os lidt på vej. Mm. Så hvad tænker du, når jeg siger det? Jeg tænker, at vi gør det, som vi skal gøre for at få klarhed over vores liv. Og hvis det er, at jeg er helt enig med dig i, at vi har svarene, ja, fuldstændig, men det er ikke alle, der har helt adgang til dem, eller tør stole på det. Ej. Så nogle gange, så kan det være så vidunderligt, at der er nogen uden for os, der siger, ja, det er rigtigt det her. Ja. Jeg ser det samme, som du mærker. Så bringer det en genklang ind i os, og det bringer en sikkerhed ind, som gør, at okay, jeg tør agere på det. Jeg tør godt. Jeg har hørt, der er en uden for mig, som siger det samme, som jeg føler. Vi er jo i den grad i vores samfund vokset op med, at det er den ydre verden, der fortæller os, hvad der er rigtigt og forkert. Vi er i vores samfund ikke særlig meget orienteret omkring at mærke efter inde i os. Vi bliver hele tiden korrigeret udefra. Og det betyder jo, at mange af os har mistet forbindelsen til vores indre navigationssystem. Yeah. Så vi har brug for virkelig at lære det at kende og stole på det. Og vejen til at stole på vores indre navigation kan være, at der kan være nogle andre udenfor, som guider os på vej og understøtter, at det vi mærker, det er faktisk også rigtigt. Og din uddannelse hedder livsessens, ikke? Ja, den hedder faktisk Life Essence uddannelsen. Life Essence, og det er simpelthen fordi, at jeg arbejder jo med numerologien, så jeg har ønsket at skabe en titel, som var numerologisk højt vibrerende. Nå. Så derfor så nørder jeg også lidt i at skabe de titler, som giver mest mulig lethed og glæde på vejen. Så derfor blev det sådan en kombination af danske og engelske ord. Jeg ville nemlig bare lige spørge dig, hvad er livets essens, så er. Ja, lige præcis. Og livets essens er for mig, med udgangspunkt i numerologien, der er det, hvad er det for nogle energier, vi er her for at blive undervist i? Hvorfor er vi her egentlig? Det er det, der er essensen med dit liv og med mit liv. Hvorfor er jeg her? Hvad er det, jeg skal i den her inkarnation? Og det er det spørgsmål, der centrerer sig om, ikke? Ja. Når man har lyst til at opsøge nogen, så er det, lige præcis. Hvad skal jeg? Ja, hvad skal jeg? Og der kan numerologien jo hjælpe os med at finde ind til det. Hvis ikke vi selv kan navigere i det, så kan vi via vores grundenergi, på samme måde som man kan med astrologien, kan man med sit stjernetegn se, hvad er det egentlig, der ligger her af læringer. Og i numerologien kan man se det fra sin grundenergi. I numerologien der findes jo 9 grundenergier, fra 1 til 9, og alt hvad der er større end 9, der laver man en tværsum, og så finder man det enkelte tal. Så hvis man er født fra den 10. og frem til den 31., så vil man lægge de 2 tal sammen og finde ud af, hvad kommer der så der. Så ligger der en læring i den energi, så ligger der en læring i månedsenergien, der ligger en læring i årsenergien, og så ligger der en læring i det bagvedliggende tal, som jeg kalder for sjælsenergien, som er et lidt usynligt tal. Og så når man så går ind og kigger på det, så ligger der nogle, hvad kan man sige, nogle bagvedliggende læringer, som handler om, hvordan spiller de her tal
fra dag, måned og år sammen. Og hvad bringer de med sig? Ja. Hvad de bringer med sig af vibrationer? Både af vibrationer, men også af læring, for der ligger et, hvad kan man sige, nogle karakteristika, der ligger noget potentiale, der ligger noget automatisk drivkraft, men der ligger også en læring. Det gør der i alle tal. Det er ikke sådan, at hvis man har en særlig grundenergi, jamen så er det en egenskab, der er til stede. Det er både en egenskab, der kan være til stede, det kan være et potentiale for en egenskab, og det kan være en læring. Så der er flere lag af de her energimæssige vibrationer. Jeg har det bare sådan her. Nu, det er ekscentrik at runde lige om lidt. Måske tager jeg lidt hul på det, men jeg kan godt blive lidt frustreret over ordet læring. Uh-huh. Jeg har ikke lyst til at lære, for jeg ved godt, hvad det betyder, når du siger lære. Ja. Okay. De der hårde livslektier, hvor man skal igennem alt muligt, ja. Og så mener livet, at nu er man blevet rustet til noget. Ja. Men det er overhovedet ikke sjovt, jo. Altså, er det sådan, du anskuer? Ja, det er sådan, jeg oplever det. Jeg synes, det er rigtigt. Jeg kan ikke lide at lære. Nej, faktisk. Okay. Nej, jeg vil ikke lære. Nej. Ikke mere. Nej, ikke mere nu. Og det er, fordi du har en erfaring med dig, hvor det handler om, at det måske har været tungt for dig. Ja. Eller du har haft modstand på, eller noget andet. Ja. For mig betyder læring noget andet. Der er det noget smukt, der åbenbarer sig for mig. Noget, hvor jeg får en større forståelse. Noget, hvor jeg, hvad kan man sige, folder noget ud, sådan så jeg bedre kan navigere i livet. Det er sådan, læring er for mig. Men hvad bestemmer, at jeg skal lære det? Det er der ingen, der bestemmer. Du er i din frie ret til ikke at lære noget som helst. men tallene siger, at det er det her, jeg skal igennem, hvis jeg skal lykkes. Nej, der er ikke noget, du skal. Du har din frie vilje. Det er et potentiale, der ligger. Tallene taler om, at du overvejende har en særlig energi. Og at der ligger en, hvad kan man sige, en udviklingsproces i det, igennem dit liv. Og det er en vej, som hvis du går med den, så vil det skabe enormt meget flow hos dig. Det vil skabe en dyb forståelse inde i dig, og det vil skabe en form for resonans af det her. Det kan du forstå. Det giver mening for dig. Det gør dit liv meningsfuldt og skaber mere glæde hos dig, når du går med det. Det er sådan, jeg oplever det. Og det vil man jo gerne. Det vil man jo trods alt. Ja. Så hvis jeg folder ud på en anden måde omkring læring, så lyder det mere tiltalende. Ja, det synes jeg. Ja, og det er jo noget af det, jeg arbejder med. Det er jo det her med, at hvordan kan vi udtrykke og formulere noget på en måde, så vi skaber tiltrækning frem for modstand. Fordi vi arbejder ikke særlig godt i modstand. Alle vores forsvarsmekanismer, de kommer på banen. Og det gør, at vi har lyst til at lukke ned, og det gør, at vi får lyst til at argumentere. Vi får lyst til at få ret, og vi får lyst til at gøre alt muligt, som ikke føles rart. Men i det øjeblik, vi ser det som en udviklingsvej med glæde og med lykke, så vil vi automatisk åbne op, så hver eneste gang, vi kan, hvad kan man sige, hver eneste gang, vi kan tale til os selv og tale til andre på en måde, som åbner op, så er vi kommet rigtig langt, som jeg ser det. Mm. Og det gør man så på forskellige måder. Ja. For eksempel ved at ændre sit navn. Det kunne være en af så man får en højere og mere lækker vibration. Ja, og højere og lækre vibration. Det kan man godt sige, og jeg vil jo rigtig gerne snakke om det her med den tendens, der er kommet inden for de sidste år med, at numerologien er blevet sådan en hurtig vej, et quick fix til at få det bedre. Og jeg har prøvet at forklare det rigtig mange gange, hvordan jeg anskuer det, og nu er det jo ikke, fordi at min sandhed er den eneste sandhed, men det er måden, jeg forstår på, og det er den, jeg kan bidrage med til resten af dem, der lytter. Og det handler jo simpelthen om, at vi har hver især en læring, og du kan ikke lide ordet læring, men vi har hver især et udviklingspotentiale, eller en sti, som føles som vores sti, vores vej, vores gode livsvej. Ja. Og det kan man se på fødselsessensen, altså fødselsdagsenergierne. Det er lidt, jeg har prøvet at sammenligne det lidt med at gå i skole. Der er et pensum, vi skal lære noget. Du har noget dansk, du skal lære noget historie, noget matematik og noget engelsk, og det er et pensum, du har. Og det sammenligner jeg lidt med din fødselsessens. Så er der dine navne, de influerer på, hvordan oplever du så at lære det her?
Det vil sige, hvordan oplever du din skolegang? Hvordan føles det? Hvordan er miljøet? Hvordan er stemningen? Hvordan har du det med dine kammerater, med lærerne? Ja. Og det er det, navnene indvirker på. Så du skal stadigvæk lære det samme, matematik og historie. Men du kan have nogle navne, som gør det hyggeligere, sjovere, lettere at lære det samme. Eller du kan have nogle navne, som gør, at du føler dig forkert, eller der er modstand på, eller du skal have en læring, som er tung. Så det er den måde, jeg bruger det på. Læringen er der stadigvæk. Du kommer ikke udenom din læring. Så dit pensum er der stadigvæk, og du skal stadigvæk, igennem den omgang her i livet, du er kommet for. Men du får bare en lidt mere smooth vej at gå på. Ved at have det numerologisk set rigtige navn. Lige præcis, ja. Og men du springer ikke noget over. Nej. Læringen nej. Er der stadigvæk. Du kan ikke komme udenom den. Nej, det kan bare gå mig lidt bedre, eller sådan... Det er lidt nemmere at lære. Det kan føles lettere for dig at løse opgaven. Ja. Jamen altså, så vil jeg gerne skifte navn. jeg kunne godt tænke, at hvis ikke man vidste, muligheden var der, så havde man jo ikke, så havde man ikke det behov. Nej. Og nu hvor vi ved, at muligheden er der, så er der ret mange, der har det behov. Ja. Og som du siger, at det er blevet ret populært. Ja, det er det nemlig. Anbefaler du, at folk skifter navn? Kun hvis de har lyst. Der er så mange måder at arbejde med sig selv på, og numerologien er ikke den eneste, og det er heller ikke den rigtigste. Det er, hvis du føler dig kaldet, og hvis du føler dig tiltrukket af det, så kan det være vejen at gå. Hvis du har modstand på det, så skal du i hvert fald ikke gøre det. Så skal du lade det ligge, og så skal du finde en anden måde at udvikle dig på. Mm. Hvis du har lyst til at udvikle dig, det er ikke et krav. Man må gøre lige præcis, hvad man har lyst til her i livet. Og der er mange besværligt. Altså, så skal man lige skifte hjemmeside og Facebook-profil. Og ja, det kan man gøre. Se ens bedsteforældre, og det kan være det har du ret i. En ret betændt situation at skulle ud i. Ja, det kan det være. Det kommer lidt an på, hvordan du har det med det. Det kan også være, at du tænker, wow, fantastisk. Ja. Lidt ligesom at... Ny start. Ja. Nu har jeg købt et nyt hus. Ja. Ikke? Ja. Eller jeg har fået mig en ny kæreste. Ja. Det her med, at der skal ske noget nyt i mit liv, så derfor glæder jeg mig. Jeg glæder mig over at kunne fortælle min familie og mine venner det her smukke navn, jeg har valgt til mig selv. Det er mig nu. Ja, det kan jeg faktisk godt. Det kan jeg forstå. Så det kommer lidt an på, hvordan du, hvad dit udgangspunkt er. Og selvfølgelig hænger det jo sammen med den essens, du har med dig, og hvad du har haft tidligere af navne. Hvordan du kigger på det. For hvis du har en meget frygtsom energi, vil du naturligvis også møde numerologien med frygtsomhed, og med sådan en, en følelse af, at, nej, hvad vil de andre tænke? Men det kan ikke være på nogen anden måde, for det er den energi, du står i med lige nu. Ja. Så det er... Det vil jeg tage med mig. Vi har det, vi har. Man vender sig også hurtigt til det, fordi nu kender jeg mange, som har skiftet navn, og så det vender man sig til. Der havde sådan en veninde, som gjorde det i nogle år, og så gik hun tilbage, og så skal man lige vende sig til det, men så man vender sig faktisk til det. Det gør man. Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Det er bare et navn. Du har selv skiftet navn, ikke? Jo, jeg har skiftet navn flere gange. Det er meget fancy. Når du har flere gange? Ja. Er det en god idé? Første gang jeg skiftede navn, der gjorde jeg det, fordi jeg blev gift. Der var det overhovedet noget. Så har jeg også skiftet navn. Ja, okay, hvis det tæller. Det gør det. Okay. Det har bare ikke noget med numerologi at gøre, men det skaber stadigvæk en forandring i din energi. Det skaber stadigvæk nogle nye oplevelser. Nej. Og min tese omkring de her mange skilsmisser, der handler også om, at rigtig mange skifter navn på bryllupsdagen. Hvilket betyder, at man pludselig står med nogle andre energier, så man faktisk møder sin kæreste på en ny måde, når man har været igennem et navneskift. Så de ting, som har været tidligere, er pludselig nogle nye. Wow! Ja, det har jeg ikke gjort før. Nej. Ja, okay. Mm. Ja, og så, men du har skiftet, altså det var så fordi du blev gift, og så har du så også skiftet numerologisk. Så har jeg skiftet numerologisk, og så har jeg skiftet numerologisk en gang til. Ja. Ja, så det det, du ser, jeg hedder på min Facebook-profil, er ikke det, jeg hedder. Altså, men det er det, du bliver kaldt, ikke? Eller hvad? Jo, det er det, jeg bliver kaldt. Altså, når du siger, det er ikke det, jeg hedder. Nej. Men man hedder vel det, man vælger? Eller hvad mener du? Det er ikke det, jeg står registreret. Nej, okay. Nej, i CPR-registret. Nej. Der har jeg en anden registrering. Ja. Ja. Men det er jo det, du hedder, ikke? Ja, jo. Ja. Så er det bare, hvad der står derinde. Lige præcis. Det er også og det er jo også derfor, der er jo afsindig mange mennesker, der har skiftet navn, men det er ikke... Mange af dem ved vi ikke noget om, fordi de kalder sig stadigvæk det, de altid er blevet kaldt. Ja. Der er jo ingen krav om, at vi skal gå ud med vores
vores nye navn, det må vi jo holde lige præcis, som vi har lyst til. På den måde. Så der er ingen krav om at skifte hjemmeside, pas, kørekort eller noget som helst andet. Nå, så ja, det er faktisk lige omvendt af det, du lige sagde med dig selv. Det er altså sådan, at så vil jeg stadigvæk have Maria@gulag.dk, og så vil jeg bare i mig selv vide. Ja, og nu hedder du Solvej. Nu hedder jeg Solvej. Ja. Og så virker det stadigvæk. Ja, det virker. Det, der virker, det er det, du står registreret med i CPR-registret. Alt, hvad du bliver kaldt af putte og skat og mor og søs, eller hvad du nu bliver kaldt, har ingen som helst betydning. Men så virker dit jo ikke? Jo, det gør det, for jeg er registreret. Som et andet? Ja. Okay, numerologisk navn. Ja, ja. Præcis. Alright. Begynder at komme forståelse, kan du mærke det? Ja, jeg kan mærke det. Nå, men vi skal til excentrikerrunden. Ja. Jeg har jo simpelthen givet dig min fødselsdato lynhurtigt, før vi tændte mikrofonen. Ja, det er du ret i. Og jeg kunne så godt tænke mig, fordi den her excentrikerrunde, det er bare mig, som får lov at stille mit spørgsmål. Og mit spørgsmål er, hvordan er min vibration eller numerologiske prognose? Kan du se det, eller er det kun ud fra tal? Jeg kan ikke se din numerologiske prognose ud fra din fødselsdag. Der skal jeg have dine navne også, men jeg kan se din essens. Okay. Og din essens, det er jo denne her energi, du kommer med. Kan du huske, jeg sagde, at det er denne her dagsenergi, der ligger? Det her, det var dagsenergien den dag, du blev født. Ja. Den har du jo taget med dig ind i dit liv som, som din læring, som din udviklingsvej, som dine potentialer. Ja. Og det, jeg kan se, der ligger der, det er en virkelig, virkelig kraftfuld energi. Man kan sige, at du har en energi, som meget, meget gerne vil på den ene side skubbe dig fremad. Du har i hvert fald et potentiale for at være virkelig, virkelig ambitiøs. Og når du går i gang med noget, så fuldfører du det altså også. Det vil sige, at du stopper ikke midt i det hele, men mindre det ikke giver mening for dig længere, så kan du sagtens stoppe med det. Så har du den her meget følsomme side, som ligger og rumsterer lidt i baggrunden. Du har enormt meget, kærlighedsenergi i dig, hvilket også betyder for mig at se, at du nok i dit liv har bøvlet lidt omkring at trække grænser for dig selv og have en god balance i at give og modtage. Der kan ligge noget omkring at komme til at give lidt for meget måske, at være lidt uklar på, hvor går dine egne grænser, hvor meget skal du give til de andre. Men alt i alt har du en kraftfuld essens, som virkelig bærer dig langt. Og så kan man sige, så ligger der i din sjæls energi, så ligger der en energi, der handler om at ture. Fordi der er faktisk sådan en energi, der virkelig bærer dig om at steppe ind i dit eget lys nu. Nu skal du ikke længere være barnet, der beder om råd fra de andre. Nu skal du tage og stille dig ind i dit eget lys. For det kan du godt med den her energi, du kommer med. Men du har måske lidt modstand på det. Der ligger en lidt hjertebanken. Der ligger en lille frygt og lure her. Så det er, hvad kan man sige, et enormt stort potentiale for dig, at arbejde med denne her energi af at stå fuldstændig rent og klart i dit eget lys. Det kan du godt med den essens, du har. Der ligger så meget kraft i det. Wow. Ja. Altså, og vi sidder jo og ser på sådan en stjerne, der er lavet ud fra min fødselsdato. Ja, det gør vi nemlig. Og så siger du nogle virkelig spændende ord, og jeg kan jo godt genkende det lidt. Det synes, det var meget godt, så kan man altså godt genkende det. Men det kan også tolkes, tror jeg, på mange måder. Det kan det. Hvad den her kraft er og ambition er. Mm. Og det er fordi, at vi er flere, der blev født den dag i det år. Lige præcis. Sådan. Og det, så kan man sige, at de navne, du har, de har jo haft indflydelse på, hvordan du bruger din energi. Mm. Ja. Hvordan får du så sat den her meget ambitiøse og kraftfulde energi i spil? Og der kan jo ligge noget i dine navne, som gør, at det kan der være lidt modstand på, eller det kan føles lidt svært. Der kan ligge noget frygt omkring at gøre det. Eller at komme lidt for meget over i de andre og de andres behov. Så fordi det ligger som en, hvad kan man sige, en trigger i din årsenergi, det her med at have lidt for meget opmærksomhed på de andre. Ja. Og hvordan de har det. Ja. Så man kan se på navnene, hvordan du får adgang til denne her kraft, og om du virkelig får brugt den på den mest hensigtsmæssige måde, eller om du spænder lidt ben for dig selv i det.
Og nu har jeg ikke været inde og kigge på dine navne for at se, hvordan det ser ud. Men det er jo en mulighed at gøre det. Ja. Og se, hvordan spiller det så sammen det hele. For det er sjældent, at jeg ser en energi, som er så kraftfuld, som din energi er. Og så er, som er så målrettet, som din energi er. Samtidig med, at du også er født i fiskenes tegn, som jo i den grad også, hvad kan man sige, beder dig om at tolerere og leve lidt i kaos. Det er jo også en læring, der ligger hos fiskene, og den er meget modsatrettet, den her ambitiøse energi, du har. Så der er noget, modsatrettet i din energi, som gerne vil både bede dig om at være målrettet, men samtidig også bede dig om at give slip og bare flyde med. Altså acceptere kaoset, ja. Eller rydde op i det? Begge dele faktisk, ikke også? Fordi kaos kan jo være konstruktivt og kreativt, men kaos kan også være nedbrydende. Så der ligger en energi, der gerne vil give dig en oplevelse her til at få det bedste ud af det. Det, som passer til dig. Der er jo ikke noget, jeg kan jo ikke fortælle dig, hvilken vej du skal gå. Den kan du kun finde selv. Men jeg kan fortælle dig, hvilke energier, der ligger der. Og så kan du finde din vej i det, ud fra det, jeg fortæller dig. Mm. Wow. Kan du genkende det? Jeg betyder til helt meget. Ja, meget, rigtig meget. Ja. Ja. Det kan jeg godt. Men jeg synes jo nok, du har ikke sagt noget sådan negativt endnu. Nej. Det sidder jeg jo venter lidt på. Ja, men det gør jeg aldrig. Men du kan godt se det. Eller hvad? Jeg kan se en risiko. Men hvorfor skal jeg fortælle den? Du ved jo, at hvis vi skal arbejde med loven om tiltrækning, så det, vi har fokus på, det er også det, vi tiltrækker. Så jeg kan sagtens sidde og fortælle dig noget af det, som måske kan være lidt vanskeligt i dit liv. Men det er jeg sikker på, at du sagtens har styr på selv. Det genkender du fint. Ja. Og jo mere vi går ind i det, jeg kan godt kort nævne det, at der ligger en tendens til at være lidt for meget i hovedet, frem for at være i dit hjerte, og måske bruge lidt for meget energi på at analysere og reflektere, frem for at virkelig mærke efter, hvad der føles rigtigt for dig. Det kan man sige, det er en af de ting, og så har jeg nævnt det her med balance i at give og modtage, og være lidt for meget over i de andre. Ja, men jeg bruger ikke så meget energi på at kigge på, hvad er det egentlig af bagsiden, der ligger her. Jeg bruger mere energi på at kigge på, hvad er dit potentiale? Hvor kan du vokse henne? Du havde faktisk netop lige sagt de der to ting, men jeg hørte kun alt det positive. Og dejligt. Det var også bare min måde at tolke på. Fantastisk. Jeg ser bare den her stjerne, der kommer ud af ambitionsniveauet. Ja, det er godt. Ja, godt. Alright, tak for det. Ja, velbekomme. Wow, det var meget at kunne sige bare ud fra min fødselsdato. Ja, og det er jo ganske, ganske lidt. Normalvis så sidder vi jo og nørder i hvert fald en halv time. Ja, ja. Og nogle gange en halvanden time. Ja, du har lige sådan 30 sekunder til det. Ja, lige præcis. Det var godt gået. Ja. Og det kan man jo bestille ved dig. Sådan, det kan man nemlig. Også få navnet med og få det dybere. Ja, lige præcis. Vi skal til hypnoserunden. Ja, spændende. Det er meget spændt på, hvad det handler om. Jamen, det er mig, der spørger ydmygt, om jeg må have lov at hypnotisere dig for mit eget kompetenceniveau, hvad hypnose angår. Mm. Jamen, så vil jeg... Altså, det er lidt sådan et skifte, fordi vi skal blive helt rolige og sidde med fødderne ned mod gulvet og lukke øjnene, hvis det er okay for dig. Det er så fint. Og så begynde at trække vejret lidt dybere, lidt mere opmærksomt. Og så mærk fødderne alle 10 tæer ned mod underlaget. Og mærke skuldre, der sænker sig fra ørerne. Maven, der bliver blød. Dit ansigt, der giver slip. Hele din krop smelter. Og har det bare godt og rart her. Min ro. Min tryghed. Ledsaget af det her dybe åndedræt. Så kan du med lukkede øjne, mens du sidder her i tæt kontakt til din krop, forestille dig, at du går ud i noget natur. Så du forlader det lokale, vi sidder i, og går ud i noget natur. En åben, flot himmel.
smukke farver omkring dig. Høje træer, lavt græs og simpelthen bare det smukkeste syn, du lige kan forestille dig lige nu. Og så sætter du dig ned og på et blødt sted og jagter det her. Og lige pludselig så ser du en pige, som leger. Hun er omkring de her 10 år. Hun leger alene. Hun har lige fået et frikvarter. Jeg ved ikke lige, om hun kommer fra skole eller hjemmefra, eller hvad hun laver der. Men hun er lige alene i nogle minutter. Og så ser du, at det faktisk er dig, da du var de her 10 år gammel. Og hun er rolig og tryg, og du vil ikke gøre hende bange, hvis du gik hen og sagde noget til hende. Og nu har du så mulighed for, i den her fantasirejse, at sige en eller to sætninger til hende om, hvad et godt liv er. Hvad er det vigtigt, at hun nu, som omkring de her 10 år, tager ind for at få et rigtig godt liv. Hvad? Mm. Kan du mærke, hvad du tænker på, at du vil sige til hende her? Mm. Meget tydeligt. Altså det første, der kommer til mig, det er at sige, at husk at tage lyset ind. Mm. Så det er også et ord, der kan tolkes på flere måder. Husk at tage lyset ind. Mm. Men hun forstår, hvad det betyder. Mm. Det gør hun. Så det er noget med at fæstne opmærksomheden på det der er godt og smukt, og det hun får, mm. som er godt. Det er i den grad noget om at ikke lukke hjertet, når tiderne bliver svære, men at holde hjertet åbent og at lukke lyset ind i hjertet hele tiden, hele vejen igennem. Mm. Mm. Alright, det siger du til hende, og hun vandrer videre, går tilbage ind til hvor hun nu skal hen, skole eller forældre. Og så går du lidt videre, du forlader naturen, og du kommer ind på sådan en café, kunne det være, i hvert fald sådan et lokale, hvor du gerne må være. Og så begynder du at møde mænd, som du genkender fra dit liv. Så mænd, der har været i dit liv. Måske endda alle de mænd, hvis de kan være i lokalet. Ellers bare alle dem, du lige først kommer til at tænke på, der har været i dit liv. Nu ved jeg ikke, hvad der har været i dit liv. Men der har sikkert været nogle mænd. Og nu får du muligheden for at skyde en af dem. Så han dør. Og så han aldrig nogensinde har gjort det imod dig, som han har gjort. Hmm. Kan du forestille dig en? Du vil ikke sige nogen navne. Hmm. Men kan du forestille dig en af dem her, som du... hvor du vil tage imod den mulighed? Nej. Ingen? Ingen overhovedet. Hvad føler du, når du ser de her mænd i lokalet, hvis der er flere? Jeg føler en, hvad kan man sige, en genkendelse og et fint følgeskab i forhold til at stille sig til rådighed for nogle forskellige oplevelser for mig, som har gjort mig klog. Og som har gjort mig stærk. Så jeg er fyldt med kærlighed og taknemmelighed over, at nogen har taget rollen på sig til at gå ved siden af mig et stykke tid. Mm. Mm. Alright, men så... Så vi ligger geværet væk. Vi ligger geværet, de slipper. De slipper. Mm. Kan være, der kommer en anden og tager det op. Men for nu slipper de her, og du forlader caféen. Mm. Og begynder at gå tilbage til, hvor vi sidder. Om du flyver eller svømmer, bestemmer du selv. Og lige så langsomt, så kommer du tilbage til lokalet og mærker din krop igen, og kan åbne øjnene, når du er klar til det. Mm. Der var ikke nogen, der mistede livet. Nej, der var ingen, der mistede livet. Og selvom at du måske, nu for jeg antager det her, jeg har ikke kunne finde noget om dig, jo, jeg har ikke sådan kunne læse noget tilbage i tid på den måde, men nej. Men
der kunne jo være nogle mænd, som havde en meget lav vibration. Ja. Og som også havde trukket dig lidt ned. Ja, det har også været. Og der er du bare... Det er helt okay. Det er helt okay. Jeg har arbejdet så meget i mit liv med tilgivelse, både af mig selv og det, som jeg har været igennem. Så jeg har sluppet det. Og det er jeg så taknemmelig for. Så jeg har faktisk ingen vrede mod nogen mennesker. Jeg har ikke noget had mod nogen mennesker. Jeg har ikke nogen noget imod nogen mennesker. På trods af, at de har gjort noget eller ikke gjort noget, som har føltes smertefuldt eller noget. Det er noget, jeg arbejder virkelig, virkelig meget med, fordi jeg har ikke lyst til at være der. Så jeg har arbejdet mig forbi det, igennem det. Så hvis der sidder nogen ude, der lytter og tænker, jamen, altså, jeg har en mand, eller har haft en mand, der godt nok ikke havde nogen høj vibration. Jeg prøver bare at bruge dine ord. Jeg ved ikke, om man siger sådan, eller ikke, om man taler sådan. Det kunne man godt. Det kunne man godt, ja. Så skal man give slip på det. Det er det bedste. Ja. Altså, der sker jo det der, hvis vi går ind i en vredesfølelse, eller hævngærighed, eller retfærdighedsfølelse. Det eneste, der sker, det er, at vi skaber mere ballade i vores eget liv. For som oftest, så vil den, vi er vrede på, jo ikke mærke det. Så det er lidt som at... Ja, det havde du så mulighed for her. Ja, jo, det har du fuldstændig ret i. men dem vi er vrede på, eller dem vi har noget på, vil jo leve videre, ganske som intet var hent. Så det eneste det gør, det er at vi tilsyger vores eget system, og vi skaber mere ballade i vores egen dagligdag. Får vi lidt en lavere vibration? Det gør vi. Ja. Altså man kan jo måle vibrationer ret tydeligt, og alle de følelser som handler om at være vred, hævngærig, retfærdighedsfuld, såret, ked af det, jaloux, misundelig, eller hvad det er, der ligger i den her, hvad kan man sige, følelseskasse af følelser, som vi ikke så gerne bryder os om. Dem vi kalder for negative følelser. Ja. De er meget lavt vibrerende, og det gør, at vi sænker vores vibration. Mens glæde og tilgivelse og taknemmelighed og... De er helt oppe at ringe. De er helt oppe at ringe, de vibrationer. Så jo mere vi kan bevæge os ind i dem, jo bedre er det. Vi kan sige, at fortiden kan vi sådan set ikke ændre på. Men vi kan godt blive ved at holde fast i den, og trække den ind i vores fremtid, hvis vi har lyst, men vi kan ikke ændre på den. Så i det øjeblik, vi kan give slip på fortiden, og være i det her nu, for at lade det her nu skabe, og så frøene til den fremtid, der kommer, jo bedre er vi i stand til at kunne skabe det liv, vi ønsker os. Wow. Ja. Og det, fordi det er det, du arbejder med. Ja. Da jeg skrev til dig og spurgte om de her prognoser, så sagde du, men det jeg egentlig arbejder med, det jeg egentlig brænder for, det er at hæve menneskers vibration. Ja, løfte deres vibration, skrev du. Lige præcis. Hvordan gør man det? Var det sådan et lille spørgsmål der? Det var sådan en lille bispørgsmål. Det er så det med at fokusere på det gode og det lukke lyset ind. Ja, det er det i høj grad. Og så er det samtidig også i den grad at blive opmærksom på, hvad er det for nogle... vibrationsstopper der er, eller glædestopper, lykkestopper der er i sit liv. Hvad er det, som vi bliver ramt af? Hvad er det for nogle mønstre, vi har erfaringsmæssigt puttet os selv ind i? Det kunne være frygt. Det kunne være frygt, ikke også? Det kunne være, et eksempel kunne være, at jeg er bange for at åbne mig for et andet menneske, fordi jeg er bange for at blive forladt, eller jeg er bange for at blive snydt. Ja. Så derfor så åbner jeg mig ikke. Så jeg lukker mit hjerte. Jeg tør ikke stole på nogen. Og den eneste, hvad kan man sige, der får et dårligt liv af det, det er jo sådan set den person, der lukker sit hjerte. Det er ikke dem, der har potentielle kærester, eller potentielle veninder, eller potentielle samarbejdspartnere. For de finder nogle andre. Altså, så det eneste man vil gøre ved at blive der, det er at fastholde den smerte der engang var. Det er ligesom om at vi bliver ved med at kigge på den, ikke? Fordi vi identificerer os med vores historie. Ja, lige præcis. Ja. Vi bliver vores historie. Ja. Og vi har alle muligheder for at fortælle en ny historie. Ja. Det er jo sådan at vi har det er også noget jeg prøver virkelig at fortælle rigtig ofte, det her med at verden er et enormt stort billede. Hvor der er alt til stede på billedet. Og vi kan ikke fokusere på det hele på én gang, men vi kan vælge at fokusere på det, som skaber et bedre liv.
Så det kan sagtens være, at vi vælger at fokusere på smerten, der er hernede i højre hjørne. Ja. Og så er det den, vi ser. Men vi ser ikke alt det smukke, eller lykken, eller udviklingsmulighederne, eller kærligheden. Fordi vores øjne er fastrettet mod smerten. Så ja. I det øjeblik, vi tør give slip på den og kigge efter kærligheden, så er det også den, der åbner sig for os. Ikke? Så vores fokus er så afsindigt vigtigt for at løfte vibrationen. Jeg sidder sådan og skal vælge spørgsmål ud på det der. Ja. Ja, okay, fordi vi er jo i den sidste afdeling, ja. Hvor jeg gerne må stille upassende spørgsmål. Du stiller det hele tiden. Men det er fordi, jeg har sådan til sidst, så hedder det upassende spørgsmål, det jeg ikke sådan fik ind i ja. Det, jeg havde tænkt, jeg skulle spørge om. Ja. Og jeg kunne bare for godt tænke mig lige at tage op det, du sagde med, hvis for eksempel, hvis man følte meget frygt, det gør jeg. Ja. Jeg bliver enormt bange og enormt nervøs let. Der skal ingenting til. Jeg kan nærmest være alene, og så bliver det. Ja. Og det jeg så gør, det er, at jeg handler alligevel. Altså jeg gør alligevel. Ja. Altså jeg står ikke på hænder og sådan noget. Det er bange. Ja, der er ting, jeg er for bange for, som jeg ikke gør. Men sådan noget med at snakke med dig, hvor jeg godt kan mærke, at jeg er nervøs. Det gør jeg alligevel, fordi jeg så gerne vil det. Har jeg så en lav vibration, fordi jeg faktisk er bange det meste af tiden? Altså det er jeg faktisk. Man kan sige, at det kommer lidt an på, hvordan du arbejder med det. For i det øjeblik, at du går ind i angsten og lader den overtage, eller lader den kontrollere dit liv og dine handlinger, så vil du gå ind i en lavere vibration. Men hvis du stiller dig uden for det, og det er det, jeg hører, du gør, at du gør det alligevel. Du finder modet. Ikke? Og jeg er sikker på, at når du så har fundet modet, så har du en eller anden yes-følelse. Ikke? Og den løfter din vibration, den her glædesfølelse, eller den her følelse af, at jeg har overvundet mig selv. Jeg har trådt ud i gul zone, eller måske endda rød zone i nogle tilfælde. Den der yes-følelse, den løfter din vibration. Så man kan sige, at du gør begge dele. Du svinger sådan lidt mellem vibrationerne, og hopper op og hopper ned, og hopper op og hopper ned. Så jo længere tid du kan blive i de høje vibrationer, prøv lige at bede dig op en gang. Ja, ja. Jo mere vil du, hvad kan man sige, løfte dig varigt. Og taknemmelighed er en af vejene. Taknemmelighed over at, hold op, jeg gjorde det her, på trods af, at jeg faktisk ikke turde. Så gjorde jeg det. Det er jeg dybt, dybt taknemmelig for. Sådan virkelig, virkelig mærke det. Ikke? Ja, ja. Fordi jeg har fået det her råd, og har også gjort det i perioder selv, og skrevet 5 ting ud om aftenen, som jeg er taknemmelig for. Ja. Det er sådan meget en klassisk en. Ja. Jeg synes, det er svært at begrænse den der liste. Ja, men du skal da endelig. Jamen, kan man så bare blive ved? Ja. Okay. Og jo flere ting, du får skrevet på, og jo mere du også mærker dem, man kan sige, at det her med at skrive taknemmelighedsdagbog er også noget, jeg arbejder med og bruger meget, meget aktivt. Ja. Og det kan bruges på flere forskellige måder. En af dem er at være sådan, jeg er taknemmelig for ditten, jeg er taknemmelig for datten, og så bare gøre det sådan meget, hvad kan man sige, automatiseret. Og så virker det ikke særlig godt. Nej. Men hvis du går ind i følelsen og ligesom genkalder dig den, genoplever den, så bringer du dig i en situation, hvor du mærker, hvorfor var det, du var taknemmelig, og mærker kærligheden bagved, mærker modet, mærker, hvad det nu er, du mærkede i situationen. Og så trækker du den gamle oplevelse ind en gang til, det vil sige, du får glæde af den 2 gange. Ja. Og jo flere gange du kan skrive i din taknemmelighedsdagbog, og jo flere punkter du kan have, jo længere tid bliver du i de høje vibrationer. Ja, det er vel også nødvendigt, fordi hvis jeg resten af dagen er i alt det her, jeg mangler og savner. Lige præcis. Okay, så jeg har et sidste upassende spørgsmål. Ja. Det var fordi, du sagde noget med kærlighed og tilgivelse. Og jeg synes, flere alternative siger, at eller hvad skal jeg sige, altså folk, som taler inden for det spirituelle, siger, at kærlighed er egentlig meget simpelt. Ja. Og det er noget roligt og noget fredeligt. Det er jo ikke min oplevelse. Nej. Og jeg kunne, for med mine børn for eksempel, der er det heller ikke særlig simpelt. Altså jeg bliver jo enormt bekymret. Ja. Så lidt som ingenting over min søn, som ikke tør stå op for sig selv. Eller hvad det nu er, som jeg lige tænker, jeg har ødelagt hans barndom, fordi jeg har gjort sådan og sådan, da han er lille. Selvom hans klasselærer så kan sige, jamen altså, jeg klarer det fremragende, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Så for mig er kærligheden overhovedet ikke simpel. Der er bekymringer. Og jeg savner dem, jeg mangler dem, og altså, det er jo ikke sådan en rolig tilstand, kærlighed, vel?
Jo, det er det. Og tit og ofte så blander vi jo begreberne sammen, fordi den rene kærlighedsfølelse er meget, meget stor og fin. Bekymringen er jo ikke kærlighed. Det er bekymring. Frygten er ikke kærlighed. Det er frygt. Vreden, som når børn ikke hører efter for 10. gang, er ikke kærlighed. Det er vrede. Så det er nogle andre følelser, men fordi de ligger i en mor-barn-relation, ja, så putter du det ind under den samme hat, som hedder kærlighed. Okay. Men det. Kærlighed er ren i sig, men det er din, måske din forældrerolle, som du har lidt besvær med. Men det er ikke selve kærligheden. For når du mærker den rene kærlighed til dit barn, så er det den, du mærker, og så er det den, der får lov til at være der. Men det kan være, at den ikke får lov til at være der hele tiden. Altså bliver den erstattet af en frygt, eller en bekymring, eller en angst, eller en irritation, eller hvad det nu er, som også er følelser. Men den rene kærlighed, den er ren, og den er ikke smertefuld. Fordi hvis den er det, så er det ikke kærlighed. Hvis, så er det noget andet. Hvis du sidder til en fest ved, ja, siden af en du har fået en bror her der, ja, der sidder ved siden af dig, så kan du snakke med ham på en måde. Hvis du ikke kender ham, hvis du har elsket ham en gang, eller stadigvæk elsker ham, mm, så er det en anden samtale. Ja. Så når man elsker en, når der er kærlighed, mm, i forholdet, ja, så kan det blive grumset. Ja, men så handler det ikke om kærlighed. Så handler det om dine gamle mønstre og den anden persons gamle mønstre. Hvad er det, vi reagerer på? Og der kan man jo sige, der er jo der, det er der, hvor det er så fantastisk at være i interaktion med andre mennesker. Fordi vi møder jo os selv i de andre. Så kommer vores skyggesider frem, og vi møder os selv i de her spejle, og alt det, vi responderer på, som vi ikke bryder os om, det får lov til at komme op til overfladen. Og så peger vi fingre af de andre, og begynder at bebrejde dem og sige, sådan og sådan og sådan, du skal også bare, du er også bare så irriterende, eller du er også bare, du burde gøre. Ja. Og så er det ikke kærlighed længere, så er det vores gamle mønstre, der kigger frem. Men kærligheden i sig er ren og stor og smuk. Men det er det andet, der titter frem i forbindelse med kærligheden. Men det er ikke kærlighed. Det er mig, sådan set. Ja, det er dig. Ej, det er hele dig. Giver det mening? Ja. Ja. Det er, når jeg blander mig i kærligheden, at det går helt. Lige præcis. Ja. Ja. Når du har nogle forventninger til, hvordan kærligheden skal se ud, ja, mm, i stedet for bare at lade den være, som, mm, den er. Mm. Henriette, jeg tror, det bliver sidste ord. Lad kærligheden være, som den er. Ja. Det er også smukt. Det er rigtig smukt. Ja. Tusind tak, fordi du ville snakke med mig den her rige dag. Ja, velbekomme, og tak, fordi jeg måtte. Og tak til dig, fordi du lyttede med. Husk, at du er meget velkommen til at kommentere på episoden inde på Yoga Podcastens Facebook-side. Det vil den side blive så glad for, og ligeledes vil jeg. Jeg vil så gerne høre jeres kommentarer, jeres oplevelser af, hvad I har hørt. Det er jo store og dybe, vidtgående emner, og det kan føles ret overvældende at have hørt, især hvis man ikke lige er inde i det, og det må man sige var tilfældet for mig i dag med den her samtale med Henriette Elvergaard. Vilde, vilde ting. Jeg fik ud af det. Jeg vil ikke sige, at jeg har lært noget. Jeg vil sige, at jeg er blevet dybt inspireret, fordi det ringer bare bedre i mine ører. Jeg håber, at du får en vidunderlig uge. En, hvor dit navn gør gavn. Og så høres vi ved på søndag. Det er faktisk lidt det samme, du får. Du får bare, der faktisk bare ligger bare noget mere. Det bliver enormt forstærket, efter du bliver gift. Som barn eller som ung her, der har du også en ret naiv side, mm, som så forlader dig, når du bliver gift. Mm. Men der ligger sådan en meget naiv og meget, meget kærlig medmenneskelig side, som hvor man kan sige, hvis man skal sige det sådan meget groft, kan man sige, ej, du må altså puste dine briller. Det er altså, ja, ikke altid, at, ja, folk de ved dig det bedste. Du, ja, behøver ikke at være så hjælpsom over for, ja, dem. Præcis. Ja. Ja. Husk, at du kan abonnere på podcasten gennem iTunes eller din favorit podcast app, så misser du aldrig Miss Maria Gullager eller
Lyden af et bedre liv.